Fordi vi er på falderæbet, så nu vil jeg lige lange dig. Du har ligesom dit engelske kone. Jeg vil lige lange dig et par hurtige. Kiss me baby. Ja, jeg giver dig lige et par hurtige. Ikke? Okay. Er du blevet mere mild med årene? Nej. Mindre kant. Hvilket? Mindre kantet. Nej, det synes jeg ikke. Hvorfor? Ja, det ved jeg ikke. Jo, du ved alt. Jeg kan godt lige holde gallen flydende og kuglet tørt. Hvad gør dig lykkelig lige nu? Blondinen. Og vred? Den nye Storebæltsbro. Jeg kunne bedre lide den gamle. Når jeg siger Clausen, siger du? En hædersmand. Hvordan har din samvittighed det? Op og ned. Er du en skyldplaget mand, vil du sige? Ikke plaget, men jeg føler mig skyldig indimellem, ja. Og har du godt med den fornemmelse? Nej, bestemt ikke. Det kan bedst lide, når jeg føler mig uskyldig. Er noget, du angrer? Ja. Hvad? Det vil jeg ikke fortælle dig. Hvorfor? Tilhører privatlivet. Okay. Hvis jeg siger Dirk, siger du? Den største. Jørgen Ryg var den sjoveste, Dirk var den største. Er du bange for at dø? Ikke så meget, som jeg har ved her. Hvorfor? Fordi jeg tror, man lever blandt andet for at lære at dø. Hvad er det bedste sted på en kvinde? Benene. Hvis hun er højhælet på. Du har noget med de højhælet. Ja. Hvorfor har du succes lige nu egentlig, tror du? Fordi jeg havde fiasko sidste år. Det går op og ned. Verden har indhentet dig. Jeg tror, det har den altid gjort. Altså, fra jeg blev født, der havde verden indhentet mig. Føler du dig, som Leonard Cohen siger, jævnaldrende med dig selv? Ja, det gør jeg. Jeg føler mig som en mand på 53 år. Mm-hmm. Ja. I Luft under vingerne sangen synger du på et tidspunkt, eller det er moren, der siger til sin søn, dit liv er en film, og du bestemmer selv handlingen. Mm-hmm. Hvordan vil den film se ud lige nu? Din film? Der vil jeg sidde i tv og snakke med en, der hedder Jarl Friis Mikkelsen. Det var sgu da en kedelig film. Den er der ingen, der gider at se. Ja, det er jo meget spændende at opleve det. Ja, det er jo det. Ja. Har du så godt med det? Ja, jeg kan bedre lige være ude at spille stadigvæk, men ja, okay. Det er da okay. Og rende lidt rundt i medierne en uges tid og skabe sig. Det har du jo egentlig ikke gjort i aften, har du? Ej, lidt. Synes du? Lidt. Jeg er da ikke som jer, når jeg sidder hjemme i stuen og drikker kaffe og læser avisen. Det vil jeg slet ikke vide, hvordan det er. Nej. Men hvis dit liv var en film, hvilken genre ville det så være, tror du? Ligesom Dr. Zhivago. Så der vil ikke være en happy end? Altså, der er ikke noget liv, der ender happy. Man dør jo. Men ikke lige nu? Forhåbentlig ikke. Nej. Nej. Så længe musikken spiller.